Var det anden gang? Jeg går lige ud igen og venter på tredje gang, ikke også? Ej, skal vi ikke bare sige, at jeg er her? Ja. Fordi jeg kan simpelthen ikke vente med at byde alle sammen velkommen til alle I dæmoner og engle, der sidder dernede. Fanden er løs, hedder vores forestilling i år. Og så har vi jo så i mat sluppet vores indre djævel lidt løs. Temmelig meget løs, kan I se, for at kreere en revy til jer. Vi har bevæget os lidt rundt i samfundet, fordi fanden han er jo alle steder, så vi bliver ikke kun på den her side af bæltet, vi er også lidt på den anden side af bæltet, og måske en enkelt gang eller to lidt under bæltestedet. Det håber jeg, I bærer over med. Jeg vil gerne sige tak, fordi I er kommet. Det er dejligt at se så mange, og uden publikum, så er det jo ikke mig ved at stå her på scenen og lave en forestilling. Og nu er jeg glad for at se, at borgmesteren er her, fordi jeg var egentlig blevet lidt bekymret for ham. Jeg hørte nemlig her forleden dag, at der nærmest var blevet en trafikprop nede på torvet, fordi han er siddet foran guldkronen og drukket en cola. Men jeg er glad for at se, at du er sund og rask, Sten. Så vil jeg gerne sige tak til værftet og til venneforeningen for den altid gode modtagelse, vi får hernede, og det gode samarbejde. Vi kommer med alle mulige mærkelige og umulige forventninger til, hvordan det hele skal være, og de klarer bare det hele med godt humør og masser af hårdt arm- og benarbejde. Og som I ser, så er der også lavet et rigtig flot nyt dansegulv i år, så jeg kan kun anbefale jer at blive her bagefter og gå til den. Og så vil jeg lige rette en særlig tak til Asger, som er kasserer i venneforeningen, fordi der var et af punkterne i vores dagsorden, var, at han skulle skaffe godt vejr, og det har han godt nok været god til i år, synes jeg. Tak til vores sponsorer, både de friske nye og de gamle trofaste. Det er en uvurderlig støtte, vi får fra dem. Det får det hele til at løbe rundt. Det er jo rart med lidt penge i kassen. Og en særlig tak til Middelfart Sparekasse for bidrag til leje af lyd. Og nu tør jeg næsten ikke sige lyd, for ved generalprøven, så gik det helt galt, da jeg sagde det, men det går godt. Ja, så skal jeg ikke holde en lang tale, fordi jeg ved, at matterne de står herude i kulissen og tripper for at få lov til at komme ind. Og hvis de ellers hører efter, hvad jeg siger, så råber de lige klar derude nu. Jeg ved ikke, om det går det bedre med publikum. Er I klar? Yes! Så vil jeg ønske jer en djævels god aften, og I skal lige passe på, ikke også? For fanden er jo løs. Husk det. Tak. Nu er vi samlet på scenen på værftet på ny. Vi er klar på i gang med en helvedes revy. Her er Lucifer, Belzebub, fanden på spil. Og jeg ved lige præcis, hvad det er, I er til. Cigaretter, øl og nøgen tøs. Hvis I tror, I får det, så er skruen vist løs. Hej, ja da da da, hej, ja da da da, hej. I kan få en gang røg, hvis I sidder i held. Sprut den hen til sit barn, I betaler det selv. Hej, ja da da da, hej. Det, der kaldes moral, har vi smidt over bord. Vi har glemt, hvad hun sagde, vor god gamle mor. Ingen engle, der findes på scenen i år. Rådt husøde, det er præcis, hvad I får. Det sker, at tonen, den bliver lidt slem. Er I samme, ja, så må I hellere gå hjem. Hej, ja da da da, hej, ja da da da, hej. I kunne også vælge at blive her lidt og få opvarme salen til helvedes fedt. Der er muligt i drømmer om pyrometøj, men til den slags er tøsernes alder for høj. Pyt for selvom I gerne beluger os vil, har I fuldstændig glemt, hvad man bruger den til. Så sang og sang vil vi give en gas. Sæt jer godt til rette på hver jeres plads. Hej, ja da da da, hej, ja da da da, hej. Her publikum her i Middelfart by byder matterne velkommen til årets revy. Hej, ja da da da, hej, ja da da da, hej. God aften, god aften, god aften.
Jeg er Erwin D. Grimsmose, kunstkritiker. Der har jo været en del polemik her i byen om placeringen af kommunens kunst. Så derfor har man ansat mig. Se, for nogle år siden var der jo et rigtig kedeligt eksempel på dårlig placering af kunst. Jo, det var da Rasmus fra Café Ras, han fik Café Latten galt i halsen, da skulpturen Havets Brus ligesom spærrede for både udsigten og indtægten der. Så blev den flyttet. Det forlyder endvidere, at over på Christiansborg har man overvejet at flytte en af skulpturerne ude på Slotspladsen. Det drejer sig om skulpturen med navnet Den Danske Model. Ja, den spærrer simpelthen for magten. Se, her i byen har vi jo et helt aktuelt eksempel på en hammerende dårlig placering af kunst. Det er Føllet. Føllet var jo i fordomstid et dejligt samlingssted for vores gave medborgere og næsten et offer for en, skal vi kalde det, en spirituel beundring. Og nu står krikken så der med et hamrende dårligt image. Derfor har byrådet også besluttet at sælge den til en svensk færdigretsgigant under navnet Findus. Ja, det er andre i byrådet, der overvejer at donere krikken til Tjekkiet, så kunne den stå der på Karlsbroen som en skamstøt over de stangstive unge menneskers kæmpe promiller under drukturene i Prag. Se, heste har jo altid været yndet objekt i kunsten. Hvem husker ikke Bjørn Nørgaards hesteslagninger i 70'erne? Ja, Bjørn Nørgaard, han valgte så at hælde hesten på syltetøjsglas. I dag putter man den i lasagnen. Og det bringer os straks videre til næste eksistentielle spørgsmål. Kan svinefedt være kunst? Ja, det kan den. Man kan jo bare gå en lille tur op ad gaden lige op til Slagter Lund og beundre hans prægtige fedtmalerier. Også her har Slagter Lund overvejet en anden placering af hensyn til den globale opvarmning og nedsmeltningsfaren. Så han har valgt at placere den nu i en lille filial op i Nuuk. Se, i års løb er Middelfart By jo blevet begavet med to dejlige skulpturer. Det er Ramstad i Gimpels Gyde og Stefan Heriks Fandene Løs i Laksegade. Nej, på Viaduktvej. Sådan var det. Og her skal vi fast på. Fordi det er jo netop Middelfart Handel, der er giveren. Så tror jeg nok, vi lige skal have paragraf 144 i straffeloven op ad bukseloppen. Nemlig den om bestikkelse. Puha, er der tale om skjult reklame? Ja, det skal jeg fanden gale med lov for. Hvis de kigger på Ramse dernede, så sidder der sådan en lille gut omgivet af 6 fuldfede, vækst, velvoksende flødeboller. Hvis det ikke er en skjult reklame for krigschokolade lige overfor, så vil jeg det. Ja. Jeg håber, de kan følge mig. For slet ikke at tale om Stefan Heriks Fanden er Løs, der har lagt et kæmpe guldæg, hvor slangerne nærmest kravler ud af. Det er fanden galt, men der er en himmelråbende reklame for byens griske pengeinstitutter, mine damer og herrer. Se, nu vi har den fremme, så kan vi lige så godt sten guldrødderne ned i nælbedet. Her tænker jeg på paragraf 144 i straffeloven om bestikkelse. Og der skal vi lige huske Lisbeth Aarhus dejlige portræt af borgmesteren.
Og vi er så heldige, mine damer og herrer, at det er her hos os i aften, mine damer og herrer, Voila! Ja! Ja, det er jo et dejligt portræt, hvor borgmesteren ligesom sidder og skinner nede under solbroen. Han er sunket godt ned i stolen, nærmest klistret fast til borgmesterstolen, så han næsten ikke er til at få hævet op igen. Billedet blev jo for øvrigt godt anmeldt, både i Ekstrabladet og til politiet. Elisabeth Åre blev jo i den forbindelse spurgt, om hun da ikke kunne have tegnet borgmesteren, så det lignede. Jo, sagde hun, det kunne jeg godt. Men jeg nældede det simpelthen ikke over for publikum. Som sagt var der jo en del polemik omkring placeringen af dette billede. Men som I kan se, så er det løst nu, i det galleri V33 har foræret det til værftet mod, at Middelfart Amatørteater ikke kom med for grove udfald af satirisk art mod borgmesteren. Så siger de, hørte de, sagde de bestikkelsefru. Ja, nej, der I tager de fuldstændig fejl. Billedet har jo overhovedet ikke nogen værdi. Jeg bliver spurgt min gode ven Brun Rasmussen, hvad man sådan kunne tage for billedet. Han granskede det nøje, og så kom svaret prompte. Jo, jeg tror, at to pernodiler før sengetid hver aften skulle tage det værste. Tak for i aften, kære publikum. Og ja. Og husk så, kunst skal nydes i det offentlige rum, ikke i privaten. Det var spot on. Ræk op efter hånden. Ja, så er jeg her igen, fordi jeg skal med djævelens vold og magt forstyrre her midt i det hele. Det er jo nemlig sådan, at Matt fra Tidernes Morgen har haft en tradition med at kåre en årets amatør. I starten der var det en, der ligesom havde gjort sig uheldig bemærket. Og i de senere år, der er den mere blevet givet til en, der har gjort noget prisværdigt, taget et godt initiativ. Og i år, der er valget så faldet på en, der lidt ufrivilligt opfylder begge kriterier. En, der på grund af et godt initiativ og et godt hjerte og helt uden lumske bagtanker, endte med at komme grueligt galt afsted. Ja, sagen den blev så ovenikøbet anmeldt til politiet. Man kan vist roligt sige, at fanden blev malet på væggen her. Egentlig så havde vi bestemt os for, at prisen den skulle være gået eller være delt med anmelderen. Men vedkommende har ligesom valgt at være anonym, så det kunne vi ikke gøre. Derfor så tilfalder prisen alene den kunstneriske åre. Og jeg vil gerne pointere, at den gives absolut som en hædersbevisning fra Matt. Så derfor vil vi gerne se Lisbeth over her på scenen. Velkommen til. Og du skal selvfølgelig have nogle gaver. Egentlig så havde jeg regnet med, at du skulle starte med at have et diplom. Det får man altid. Og det håber vi, du vil være glad for. Så skal du have en... Ja. Så synes vi, hvis du nu en dag mangler inspiration, så vil vi give dig en lille malebog og nogle vandfarver. Så er der lidt at starte med. Og en lille flaske bobler. Er der også til? Nu håber jeg, at du kan have det hele her. Ja. Og til slut, og sidst men ikke mindst, skal du selvfølgelig have en buket blomster. Tak. Og så håber vi, at du vil fortsætte med dit rigtig gode arbejde og med at være den, du er. Tak skal du have. Tusind tak. Jeg ved ikke, du vil sige noget, fordi så kan vi godt låne en mikrofon, hvis... Skal vi låne mikrofonen, Svende? Nu skal jeg se, om jeg kan bære den også. Ja, ellers så skal jeg. Ja. Jamen, tusind tak. Jeg vælger at tage det som
ment af et godt hjerte. Det er det. I hvert fald var det også meningen, altså selvom det blev lidt turbulent undervejs, så var det egentlig et godt hjerte. Vi føler os vældig godt modtaget her i byen, og ja, tusind tak for det. Selv tak. Kæmpe hånd. Og så fortsætter vi. Sødt de smiler alle, når de står ved himlens port. Hør dem på Sankt Peter kalde. Luk mig ind, hvad har jeg gjort? Har jeg syndet, og har jeg fejlet? Min samvittighed er ren. De skulle se sig selv i spejlet. Jeg ved godt, hvor de skal hen. Alle er så fandens fromme, aftenbøn har alle bedt. For i himmelen at komme, de ved ikke, jeg har set. De har syndet, og de har fejlet, hvis samvittighed er ren. Det var mig, de så i spejlet. Jeg ved godt, hvor de skal hen. Elsk din næste, tro på Gud. Lev dit liv i frygt og ære. Hvem har brudt det sjette bud? Hvem kan det i grunden være? Glem det himmelske palads. Glæd jer, for vi ses igen. Jeg har reserveret plads. Jeg ved godt, hvor I skal hen. Jeg rækker lige tungen meget langt på jer. Jeg er helt stopmæt efter den hestefalafel. Ja. Tusind tak, fordi du inviterede os med på din syge fætters burkak, King Fatima. Ja. Hvad sker der for dig, Jalla? Så du, hvordan den flot fyr, han kiggede på dig den hele tiden? Hold op, ja. Ja, hvad der sker der da for dig, Jalla? Du ser bare helt vildt dejlig ud i dig. Du rødte mig. Ja, du rødte mig. Du kan ikke skjule det, Jalla. Så er det godt. Er det fordi, du har fået den nye burka? Nej. Jeg kan se det på dine øjne. Du lavede større bryster. Man kan da heller ikke skjule noget som helst for dig, Fatima. Nej, det kan man ikke, nej. Ja. Jeg er så trist. Ja, jeg synes, jeg ligner min mor på den prik. Ja, ser min røv stor ud i den her? Nej. Nej. Du ved, der er sorte slanker. Hvad har du gjort af den røde? Den røg på genbrug. Hvorfor? Vi tænk. Jeg stod helt stille ved den busstop. Ja, så kommer der en herre forbi. Ja, og putter brev i spræk. Hvad sker der dog for dig, Aisha? Du bliver ved med at se den så trist ud. Ja. Det er fordi, jeg tror, min søn han bliver den transvestit. Hvad sker der for ham, Aisha? Jo,
Han elsker at sidde og lege på den plæn i den store sort legetelt. Nej. Jo, den hele dag. Ja. Jeg har fået job i børnehave. Ja, Fatima, hvordan går det med den job i den børnehave? Skide godt. Okay. Ja. Skulle du ikke være på den arbejde nu? Nej, jeg er pjek. Nå. De opdager det aldrig i den børnehave. Nå. Nå. Hvordan? Ja, jeg sender bare min kusin. Nå. De opdager aldrig, der kommer vikar. Nå. Ja. En af de børn fra den børnehave blev væk i den Vertex, den anden. Oh. Nå, no. Ja. Det var en meget, meget trist historie. Ja. Ja. Hvad skete der med ham så? Han begyndte at græde. No. Ja. Og så kom den en vagtmand, og så sagde han, hvordan den hans pædagog så ud. Ja. Og så græd den endnu mere, for han sagde, hvordan skulle jeg vide det, sagde han. Ja. Men jeg fik den barn at lege igen. Ja. Hvordan? Hvordan? Jeg begyndte bare at lege sorte slynge. De børn, de elsker det. Og også når jeg synger den her. Se min burka, den er, se min kjole, den er sort som burka. Ja. Den burka er god for mange. Ja. Uden den. Ja, da vil jeg føle mig helt nøg. Også mig. Ja. Uden den, så ville jeg være helt nøg. Ja. Hvad sker der for? Hvad sker der for mig, mand? Hvad sker der for jer, mand? Hold op, sig den syge krop, mand. Styr på dagens program. Prøv lige at se her. Først så er der første spadestik ved ældreboligerne ude i Nørre Åby. Først spadestik. Grav først spadestik. Jeg har skulle tage så mange spadestik, det kunne være mig, der har gravet hele fodboldbanen op dernede. Men så skal du klippe en snor over ved indvielsen af galleriet. Klip silksnor over. Jeg har skulle klippe så mange silksnore, at jeg kunne åbne hele sygestue. Ja, jeg kan godt sige, at bagtæppet nede i rådhussalen, jeg kunne fandme være lavet af patchwork. Nå, ja. Så skal du trykke en flok mentor i hånden, og udnævne den bedste. Tryk mentor i hånden. Jeg har givet så mange håndtryk, at jeg kunne være en levende reklame for de nye baseballhandsker. Jamen, se nu her, Sten. Se, en lille reception. Det kan du godt lide. Nu er det jo ikke farrum, det her. Og jeg har drukket så meget rødvin af mere eller mindre god kvalitet, især mindre. Og jeg har skulle spise så mange pinde med, at man kunne bygge et Eiffeltårn af det. Ho, det var måske idé til et nyt aktiveringsprojekt. Skriv lige ja, ned. Jamen, jeg noterer. Ja. Ja. Og så til slut, så er der lige uddelingen af legater og priser. Ej, ved du hvad, jeg føler sgu snart, jeg går julemanden i benene. Jamen, vil du da ikke genvælges, Sten? Genvælges? Kan det overhovedet undgås? Hvad mener du? Jamen for fanden. Først så bruger jeg flere millioner på at lade en flok dyr gå i på et stort stykke jord. Og så, ja, hvad gør jeg så næste gang? Så lå jeg sgu folk et nyt rådhus. Og hvad sker der? Jeg trækker det bare tilbage igen. Genvalg. Det er sgu sjovt, det her. Nej, nu har jeg den idéen. Ved I hvad? Vi har sgu da været rengøring fra de gamle, så de kun får gjort rent for 3 uger. Og hvad sker der? Jamen, det er genvalg. Jamen, folk de finder sig sgu i alt. Det er lige meget, hvad jeg gør. Jamen, hvis jeg går ud bag, når amatørerne står og klæder en bluse, så siger de bare, hej Sten. Og det er selvom der er på til gården og til gaden. Sten! Men min sidste træk, det var simpelthen at antage en dødssyg harmonikaspiller til at sætte ned i gågaden og lave støjforurening.
Og hvad sker der? Jamen, det er genvalg. Jeg er dømt til at være borgmester af jer. Folk, de stemmer. Det lyder nok skørt. Jeg synes, jeg vil spørge, om I har hørt. Om valget. Jeg venter bare spændt og ser, hvad der sker. Jeg kan næsten ikke tro, hvad jeg ser. Når alt er talt op, så ved vi jo sikkert, hvad der sker. Hvorfor stemmer folket dog altid, som de gør? Jeg skulle måske spørge, men jeg synes ikke, jeg tør. I 24 år har jeg gerne ville være lærer. 24 lange år med en stille drøm. I håbet om, at I en dag vil høre på min bøn. Det bliver svært aldrig mere at få lov til at være lærer. Hvorfor stemmer folket dog sådan, som de gør? Jeg skulle måske spørge, men jeg synes ikke, jeg tør. I 24 år har jeg gerne ville være lærer. Lærer? Hvad fanden er han lærer? 24 lange år med en stille drøm. I håbet om, at din dag vil høre på min bøn. Det bliver svært aldrig mere at få lov til at være lærer. Lærer? Hvad fanden er han lærer? Hvorfor stemmer folket dog altid, som de gør? Jeg skulle måske spørge, men jeg synes ikke, jeg tør. I 24 år har jeg gerne ville være lærer. 24 lange år med en stille drøm. I håbet om, at de engang vil høre på min bøn. Det bliver svært aldrig mere at få lov til at være lærer. Det bliver svært aldrig mere at få lov til at være lærer. Ja. Men Sten, burde du så ikke gå af? Gå af? Du må da ikke være rigtig klog. Hvad så med Helle Thorning? Jeg skulle da starte en sidste faste holdpunkt. Det vil da give, ja, det vil ligne endnu et løftebrud, og det vil give politisk bagslag og skabe uro og røre i andendommen. Nej. Og så er der jo det med majestæten. Majestæten? Mener du Margrethe? Ja, jeg gør. Jeg skulle da gerne opnå hashtræk med Margrethe. Jeg tror altså ikke, at majestæten spiller fodbold. Jeg snakker sgu da ikke om fodbold. Jeg snakker om hashtræk i dronningebesøg. Og nu, hvor hun har været der et par gange og har oplevet byen og de steder med der specialiteter, så kommer hun garanteret igen. Tror du virkelig? Ja, for fanden da. Hvor andre steder kan de sige, at de har en guldkron med smøgtilladelse? Nej, det er da rigtigt. Ja. Ja, nu kan du godt gå ind og passe dit arbejde. Ja, ja. Skal jeg nok, Sten? Ja, jeg skal lige ind og have frokost. I må hygge jer. Hej, det er helt godt at være længe siden. Hvordan har du det? Jo, fint, tak. Ja. Men kunne vi ikke love hinanden, at vi ikke snakker om mig i dag? Jo, gerne for mig, men hvorfor? Det er fordi, jeg er sådan på slankekur, ikke også? Og jeg tager 100 gram på, bare jeg hører om mad. Ved du hvad? Vi snakker om noget helt andet. Åh, det var godt. Har du hørt om det store slagsmål, der var her nede i byen i weekenden? Næh, hvem var oppe at slås? Jo, ser du, den ene, han var et ordentligt brød. Sådan et. En rigtig krydder. Krydder? Med overarme så store som franskbrød. Åh, franskbrød. Ja, den anden har været sådan en lille flødekagedreng. Åh, flødekage. Sådan med gåsebryst, du ved. Gåsebryst. Hans arme var til gengæld så små som flyt. Flyt. De havde så fået et horn i siden på hinanden. Og horn? Ja, østnok på grund af nogle små lækre kleiner, du ved. Og kleiner? Ja, og så blev der ellers slået i bolddagen. Og boller? Nej, boller. Ja. Jamen, var der da ikke nogen? Eller kom de ikke til skade?
Jo, den ene han fik godt nok bagerens dårlige øje. Og nogle flade øretæver, kan du sgu. Øretæver? Ja, han var sgu ellers sådan, han var en mærkelig stejl. Dejligt. Den anden, han fik sgu en læbe som marengs. Marengs? Ja, sådan chokolademarengs, du ved. Ej, chokolademarengs. Han skulle have haft en medalje for at blive for at holde sig oprejst. Ja, medaljer. Ja, men var der da ikke nogen, der blandede sig? Jo, der er kommet fra basser. Og basser. Jeg tror, de var håndværkere, sådan som de så ud. Håndværkere. Du ved, nogle af dem der, der bare snitter i luften med knive. Og snitter. Men de fik bare én på kyskagen af ham, der store brød. Kyskager. De så bagt ud, som om de var stået med træstammer, simpelthen. Træstammer. Ja. Var der ikke nogen, der tilkaldte politiet? Jo, det kom til sidst. Småkage. Piece of cake. Cake. Så var det kringlet. Ind i rugbrødet med dem, og så ned til stationen. Så kunne de sidde der og gumle på surdejen. Surdej? Nå, ja. Ja. Sig mig, er du begyndt at arbejde i det nye lavkagehus? Det nye lavkagehus? Hvorfor tror du det? Næh, jeg arbejder nu som før nede hos slagteren på Odensvej, og der har vi en hel masse små. Nå nej, du vil jo ikke snakke om mad. Hej med dig. Nej. Fløde kage og chokolade marengs. Nå. Det bliver dejligt. Det er noget at kigge på i dag. Ja, det er rigtigt. Det ved vi jo aldrig helt bestemt. Nej. Vi tager et kig her. Ja. Nej! Så du det? Den var så tæt på. Så tæt, at jeg næsten kunne række ud og røre den, synes jeg. Nej! Så du det? Så du Lulin? Nej. Så du kometen Lulin? Må jeg et kig? Ja. Så smuk, og alligevel så farlig. Ja, og har du hørt, der kommer en til? Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Nøj. Hvad er her? I aften klokken 11. I aften klokken? Hold da op. Så må vi skynde os lidt. Ja. Nå, det jeg tænker på, det er, prøv at tænk på, hvor små vi er i det store univers. Tænk blot på, hvor nemt vi så... Ingenting kan blive udslettet, hvis sådan en krabat tager den forkerte drejning. Ja. Det er rigtigt. Det er også mærkeligt, når man sådan går og tænker over det, ikke også? Her går vi og stræber. Vi går og kæmper. Vi vil have magt. Vi slår hinanden ihjel i religionens navn. Ja. Vi vil være noget. Ja. Og ved du hvad? Så betyder det hele intet. Hvis sådan en klokken 11 i aften rammer os. Det er rigtigt. Ja. Vi har travlt med at bekrige, kravle op ad samfundsstien. Vil det være, man tror dig på, hvor blot du kommer frem? Og du tror, at alt er klaret. Du har let og fundet svaret. At din egen lille grønne gren er trygt og godt bevaret. Se på himlens store bue. Se, hvor stjerner lyser klart. Vores klode er en lille en, så skrøbelig og sart. Og hvis nu du tænker efter, er du faktisk ikke stor. Du er kun en ubetydelig prik på vores grønne jord. På en mikrodel minut kan det hele være slut. Og hvad end du så har nået, hvilken rigdom du har fået. Ligegyldigt hvilken tro du har, er vi i samme båd. Og hvor end du fra så stammer, bor i slot eller på kammer,
Guld og tro kan ikke redde dig, hvis først kometen rammer. Og hvad så du end har nået, hvilken rigdom du har fået, ligegyldigt hvilken tro du har, er vi i samme båd. Og hvorfra du end så stammer, bor i slot eller på kammer, guld og tro kan ikke redde dig, hvis først kometen rammer. Yeah. Vi skal jo til at have frokost nu. Hvad skal vi have at spise, synes du? Ja, jeg ved ikke, hvad du siger. Mm. Jeg havde tænkt, hvad med et stjerneskud? Det er alle tiders, ja. Jeg er sgu skuffet. Jeg er fandme skuffet. Skuffet? Dig? Er skuffet? Hvad dog? Skuffet er det ikke sådan noget, en kommode er. Hvad? Tid dog stille. Nå? Ja. Træerne. Jeg er skuffet over det med træerne. Træerne? Skuffet over træerne? Altså, undskyld, hvad fanden snakker du om? Jo, ser du. En kammerat og jeg, vi skulle mødes. Ude på restepladsen ude ved motorvejen. Mm. For at hygge os og nyde et par pilsner i vores skov. Må jeg godt komme med? Er det mig, der er kammeraten? Oh, så tag dig lige og hold din kæft. Hvorfor fanden gik I ikke op i en ordentlig skov? Hov. Det her, det var jo ligesom blevet vores skov. Ikke? Vores mødested, ikke? Okay, jeg skal videre. Ja, der var det meste. Der var solskin, der var pilsner og et godt selskab. Ja. Så havde de sgu taget træerne, fordi de skulle bygge motorvej. Ja. Jeg er skuffet. Det var ikke mig, der havde hugget dem. Ja, det var der altså ikke, for jeg havde at hugge branden. Ja, det var ikke mig. Nej, men altså, du kan sgu da ikke blive ved med at være skuffet over de få træer. Nå, nej, men altså, jeg synes sgu også, det er træls, at man sådan skal gå og falde i hullerne på vejene her i Middelfart. Yes. Og det er samtidig med, at de poster en masse penge ud til store omkørselsveje og broer til mange millioner. Jamen, det er og jo ikke så tager de skoven i købet, vores skov. Jamen, det er jo ikke samme kasse. Det er jo to forskellige kasser. Ja, det har jeg også hørt. Man kan få dem i flere forskellige kasser. Man kan få sådan nogle små, nogen med en lille hank i midten med tørlig, og så kan man få de rigtig store, ikke? Og der skal vi helt herned og tage ved, hvis vi skal have sådan en. Fjols. Jeg taler sgu ikke om ølkasser. Nå. No. Jeg taler om veje. Ja. Ja. Asfalt. Ja. Dyre projekter. Og smalle spor. Dyre projekter. Skal vi nu have flere naturparker? Hold da. Altså, det synes jeg sgu er smalt spor. Det synes jeg altså. Han snakker ikke om dyre projekter. Han snakker om dyre projekter, er du med? Nej. Det havde jeg sgu ikke ventet. Projekter til mange millioner. Men okay. Forstår du? Nej, det gør det sgu ikke alligevel. Men altså, de der store veje ude ved broerne, det er jo Helle Thorning. Hvorimod, det er vejen ind i Middelfart, det er Sten Dahlstrøm. Har vi en Sten Dahlstrøm-vej? Tænk, det vidste jeg ikke engang. Har vi det? Nej. Det var sgu smart. Nej, vi har ej. No. Men ved du hvad? Nu skal du bare lige høre efter. Der kan du måske lære lidt. Ja, klar. Det her, det er sådan, som det plejer at være. Ja. Kvinderne, de bruger penge ligegyldigt, om der er noget i kassen eller ej. Ja. Og Sten Dahlstrøm, han ejer ikke kongens hønt.
Hvorfor tror du ikke det? Han er jo gift. Ja. Nå. Det behøver man jo ikke vide. Nå. Nej, han står jo på hænder om torsdagen, ligesom alle I andre. Hvorfor fanden tror du det? Ja, så rasler ulen nu, og så er han jo lige så fattig, som han var om onsdagen. Nå, ja. Du, det var ellers ved at blive dyrt. For hvem? For Stensku. Der kom nogen af dem der, du ved, der laver undergravende virksomhed. Og en af rockerne. En rokke? Er det ikke en fisk? Nej, for fanden. Altså, det var en af dem der, hvad fanden skal vi kalde dem? Dem der, der er i samme fagforening med dronningen. Hvad fanden er det nu, de hedder? Akelitter! Sagde du akvavitter? Nej. For så vil jeg sgu gerne være med. Jeg elsker akvavitter. Nej. Du ved, dem der, der går rundt med sådan en små koster og små skovle og graver. Okay. Hvad fanden er det, de hedder? De hedder ikke... Akilor! Nå ja. Nå, dem. Yes. Hvem er dem? Ja, de havde fundet sådan en tusse gammel knogle. Nå. Til missingling. var det en knogle fra en engelsk turist? Hvorfor fanden tror du det? Jeg synes, du snakker engelsk. Nej, du... Til missing link, hvad betyder det? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg ved bare, at de ville have sten til at grave hele grøften op. Men det ville han ikke, for han sagde, kommunekassen, det er da tom. det kan jeg sgu da godt forstå. Han er smart. De havde selv gravet det der kødben ned, for at få noget at lave. Yeah. Hvem? Ja, de der arkeologer. Ja tak, så er det godt. Ja. De er ude efter at få bevillinger hele tiden. Ja, det skulle sgu heller ikke undre mig. For med de journalister, vi har i dagens Danmark, der bliver der sgu ikke gravet noget frem mere. Nej. Det kunne også være lobbyisme fra regeringens side. Ej, altså, hvad I nu giver, jeg skulle snart ikke at snakke med jer mere. I bruger så mange fine ord. Det giver altså et dårligt arbejdsmiljø. Dårligt arbejdsmiljø? Vil du ikke lige tage og holde din kæft? Nej. Og lade ham forklare sig for... Hvad er det egentlig, du mener? Hvad er det egentlig, du taler om? Ja, jo, forstår du. Hvis nu hende der, Margrethe Vestager, hvis hun nu finder ud af, at der ikke er alle de millioner, som Helle Thorning vil lave motorvej for, så kan de jo bare lade arkeologerne... Kende et kødben, så går hele baduljen i stå. Og så redder regeringen skinnet på næsen, og så kan de undgå flere løftebrud. Der vil jeg lige sige, ho, du. Pas du lige på, at kommunens sikkerhedschef, han ikke hører dig. For her i kommunen, der løfter vi ikke. Vi trækker, eller vi skubber. Det har jeg selv lært på et aktiveringskursus. Nå, noget har hun skuldt. Yes. Sgu god med dig. Ja. Ja, din aktivering, den består vist mest i, at enten så trækker du, eller også så skubber du på konen. Vi har sgu luret dig, men vi skal vel også videre. Jeg er vinder med at være tom. Du må godt komme med, Klaus. Henrik Olsen. Ja. Henning Olsen. Ja. Velkommen. Ja. Henning Olsen. Ja. Dag. Goddag. Henning Olsen, og velkommen til. Mange tak. Ja. Det er jo så mig, der er Henning Olsen. Mm-hmm. Jeg er stifter af Kultur 5500. Jeg kommer oprindeligt fra Djævleøen, og jeg er kommet hertil for at gøre den her lille søvnige provinsdyr til by. Til et kulturens mega. Vi har da masser af kultur her. Hvad for eksempel? Vi har der for eksempel... Ja, hvad har vi egentlig? Ja, hvad har I?
Nå ja, det er jo den der, der er så svær at sige. Vi har FTZ og thansen.dk Arena Middelfart. Oh. Mm. I daglig tale, der kalder vi det egentlig bare stadion. Ikke? Og så har vi en ostebutik. Jeg kan godt fortælle dig, det oser af kultur der. Ja, det gør det. Og et lavkagehus. Nej. Ja, ja. Og en dyrepark. Og et springvand. Der er godt nok ikke meget spring i det. Nej. Men det er en skide god parkeringsplads, når vi skal på Gulderen. Åh. Ja, det er jo meget godt alt sammen. Men hvad med kunst og underholdning her i Korsbæ, i Middelfart? Vi har da masser af gallerier, både her i City og ja, ude i reservatet. Ja, så har vi jo Kulturøen. Der har de jo både bibliotek og biograf og en scene, hvor der sker rigtig mange ting. For slet ikke at tænke på det her. Ikke? Værftet. Ja. Hvor vi kan underholde og danse og gøre alt muligt. Ved du hvad, det er faktisk et helt kraftcenter for rigtig mange arrangementer i Middelfart. Ja, jo. Men har jo ikke plads til særlig mange. Nej, har Middelfart ikke brug for noget større? Jo, nu kommer jeg jo fra mat, og vi har da før talt om, at det ville da være dejligt med sådan et rigtig lille, dejligt teaterhus. Det ville være rigtig nice, ja, det vil det. Ja, ja men fortæl mig lidt mere om det. Ja, gerne. Her er jeg, se mig nu, lille dansemus. Alt hvad jeg mangler er et teaterhus. Gerne et med snoretræk og fløjl på sæderne. Smukt intim, dæmpet lys, skrå af brædderne. Og når så tæppet det går, her står jeg. Badet i rampelys ser man kun mig. Publikum er med champagneglas nær. Blot et par hundre, præcis ligesom her. Her kan vi få revy og en cabaret. Skulle måske også skuespil, kan det blive til. En ballet, opera, måske musical. Publikum, det er klart, de forkæles skal. Og når så tæppet det går, her er jeg. Danser og synger, agerer for dig. Hyggeligt er, hvad vor by bedst kan lide. Stemning for tættet og fuld af magi. Ja. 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 Det var jo ikke lige det, jeg havde forestillet mig. Kunne Middelfart ikke... Så jeg havde forestillet, at man skulle have noget unikt, noget større. Et teaterkulturhus med plads til sådan en 10, 20, 50.000 mennesker. Jo, ja. Mm-hmm. Ja, så vi kan få alle de store navne her til byen. Så behøver byens borgere ikke tage uden for bygrænsen længere for at blive underholdt. Jeg mangler bare sådan cirka lige sådan en 100, 200, sådan 500 millioner. Yeah. Så er jeg klar. Yeah. Ja. Hvis der var en rig mand, det lille, lille lejer, det lille, lille lum, der kunne låne mig en million, eller måske bare 10. Og så kunne jeg bygge det lille, lille lejer, det lille, lille lum.
Hvis der var en gavmild holden mand, som kunne hjælpe min kultur på vej, så byggede jeg et stort teaterkulturhus ude ved motorvejens kant, med gulve, der kunne sænke sig op og ned. Så kunne det hende, at Thomas Helmi og Antonelli til lille mand for kom. Jeg skulle nyde den succes, der fulgte med. Der skulle være kæmpe scene med plads til koncert, en facade, der næsten var guld. Det var om at stå der og sige hej. Og salen skulle hele tiden være helt fuld, flere tusind på besøg hos mig. Hver dag vi være næsten ligesom jul. Hvis der var en rig mand, det lille, lille lejer, det lille, lille lum, jeg kunne låne mig en million, eller måske bare 10. Og så skulle jeg bygge det lille, lille lejer, det lille, lille lum, hvis der var en gavmild holden mand, som kunne hjælpe min succes på vej. Ja, det er jo meget godt, men jeg tror altså, Matt, vi har en bit svært ved at skaffe en 50-60.000 tilskuere til vores revyer. Ja. Ah. Ja, det vil jeg også, også, selvom vi spiller helt uden tæpper. Så. Ej, tænk stort. Ja. Det gør jeg. Ja. Det gør. Og selv borgmesteren har faktisk sagt, at han synes, det er en god idé. Jamen, hvad vil du kalde det der store musikteaterhus? Hvad skal så noget hedde? Jo, siger du. Nu havde jeg faktisk tænkt på boksen, men den har Herning snuppet. Ja. Så forestil dig, jeg har noget helt genialt. Mm. Ikke? Forestil dig navnet bøjet i næren. Ja. Luftkastellet. Ja. Ja. Med det. Han med. Ved du hvad? Rigtig meget held og lykke med det. Det er mange jo kun tak. Et greb mange i lommen, tak. Ikke også? Ja. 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 Ej, det er fantastisk. Det er jo... Ej, folk. Ja, det her... Thank you.
Applaus.